Jeg tror måske, at Mila vil få det bedre. Ja, altså hun virker i hvert fald mere frisk i dag, end hun gjorde i går. Ja, jeg håber virkelig, hun snart bliver ordentligt rask. Også mig. Det kunne være et sandt julemirakel. Og også, at det bliver et mega sødt fylde. Jeg har måske nogle navneforslag til fyldet. Hvilke forslag? Jeg har tænkt lidt på Jingle, hvis nu der han bliver født juleaften. Det er nok meget usandsynligt, at han bliver født juleaften. Men alligevel, det vil jeg gerne kalde ham. Og så har jeg også tænkt på Chico og alt sådan noget, men mange af de forslag har allerede nogle af hestene på rideskolen, der hedder. Så jeg er ret sikker på, at det bliver Jingle. Skal han så ikke have Jingle Bells? Jo, god idé. Så hedder han Jingle Bells. Men hvad så, hvis det bliver en pige? Måske Angel, for det handler også meget om engler til jul. God idé. Det er nogle gode forslag. Så er vi hjemme. Det var en god tur. Helt seriøst, hvorfor skal I altid være i stallen, når jeg er? Hvad er det altid sådan, at det er sikkert dig, der ejer stallen med det, og vi må altså være her lige så meget, som du må? Ja, ja. Hvorfor er det egentlig, du ikke har været i stallen her de sidste par dage? Hvis jeg havde hørt efter og tænkt realistisk, er det faktisk, fordi jeg har været syg. Nu vil jeg tage ud og ride. Jeg har ikke tid til at sniksnakke med jer. Okay, jamen god tur så. Hvad er hun altså bare sur? Ja, hun er vist ikke rigtig julestemning, ligesom vi er. Det tror jeg heller ikke, men det er godt, vi er sammen med Mille. Hun er bare så sød, Mille. Jeg gør bare så meget til, hun får sit fælde.